It's been a long time. It's been a long time. It's been a Hvorfor tager den samme jakke på som mig? Hold da kæft, mand. Det skulle da dig, der tager det samme på som os. Giv mig det. Hun har bare de længste patter, mand. Hvor har du sovet i nat? Hej, skal jeg? Nørrebro, det er et lort. Nørrebro, det er et fedt sted. Hvad med at kigge på en kæreste? Gør sgu heller ikke. Se, der er for en fucking vild. Hvor er du fandme af, mand? Hvor er det, der bliver helt ud? Det kan være ho, Ernest. Fuck ho, Anna, mand. Den hasser jo stjålet. Alvor nu bare den hasse, ikke? Fuck dig, Julius, mand. Nej. Hvorfor du stiller æble der? Du skal banan og æble, der skal stå derovre. Den skal ikke stå her. Er du dum?